Sandhedens Magter vil i dag undersøge, hvorvidt danske gymnasieelever bliver hypnotiseret i undervisningen. I år 2005 blev der på Undervisningsministeriets kontor fundet disse dokumenter. I disse dokumenter er der tydelige tegn på, at lærerne ved brug af hypnose hjernevasker eleverne. Velkommen til Sandhedens Magter. For at komme i gang med sagen, tager vi til Slagelse Bibliotek. Her har de måske noget, vi kan bruge i vores efterforskning. Vi er inviteret til Slagelse Bibliotek for at finde information om hjernevaskning og hvordan det nemt kan anvendes af almindelige mennesker. Blandt tusindvis af bøger vakte bestemt én bog vores interesse. Bogen vi faldt over en lærebog, som i detaljer beskriver, hvordan hypnose udføres og hvilke bivirkninger det har. For eksempel står der her i bogen, at patienten er tilbøjelig til at udelukke indtryk, der kommer udefra, altså hukommelsen svigter. Det tager vi nu ud og undersøger nærmere. For at bevise vores teori om hukommelsessvigt er vi taget til Slagelse Gymnasie for at spørge tilfældige elever om hverdagsspørgsmål, som almindelige mennesker nemt vil kunne svare på. Da gymnasiet ikke er interesseret i at medvirke i vores program, er vi gået undercover. Undskyld, må jeg spørge dig noget? Ja. Hvad fik du at spise til morgenmad? Det kan jeg sgu ikke lige huske. Nå. Hey, undskyld, må jeg spørge dig noget? Ja. Hvad har du lige haft? Hvad fanden var det, der var? Det ved jeg sgu ikke. Det kan jeg sgu ikke huske. Nå, ja. På Slagelse Gymnasie havde eleverne i hvert fald svært ved at huske. Måske fordi de bliver hjernevasket. Jeg synes, vi skal stoppe på efter vi er blevet troet. Jeg har ikke lyst til det. Jeg har ikke lyst til det. Men jeg vil ikke mere. Det er for farligt. På gymnasiet var vi så heldige at få kontakt til Mark, som går i 2. D. Han er en af de få, som ikke er blevet påvirket af undervisningen, hvilket gør, at han føler sig udstødt. Undervisning? Jamen, den er jo altså fuldstændig forfærdelig. Altså, alle mine klassekammerater, de opfører sig fuldstændig ulydigt. Altså helt mærkeligt. Jeg er den eneste, som opfører sig nogen normalt også. Jamen, lærerne, de er meget strikse. Altså, det er sådan meget med ordentlig disciplin. Det er sådan meget med, at når man kommer ind i klassen, så skal man rejse sig op. Man skal helst være sådan meget taknemmelig for, at de gider undervise en. Jeg vil sige, der er mange ting, der virker besynderlige. Sådan noget med, som at eleverne nærmest kommer i sådan en trance. Jeg er den eneste, som der, altså, kan tænke sig eller arbejde selv, og alle de andre, de er sådan meget streg. Altså alt, der er fuldstændig tavs i klassen, når det er. Men det er bare mærkeligt sådan, altså, at være anderledes, fordi man er den eneste og normal, ikke? På den anden side er der også nogle elever, der bliver så ekstremt påvirket, at de helt mister tilstedeværelsen, hvilket ikke kun går ud over eleven, men også deres pårørende. Vi tog kontakt til Flemming, hvis søn er blevet hjernevasket af undervisningen. Jon er ikke længere i stand til at omgås andre mennesker, hvilket gør, at han allerede efter et halvt år på Slagelse Gymnasie måtte stoppe sin uddannelse. Går du i skole? Hvad klasse går du i? Hvordan har du det med at gå i skole? Hvor gammel er du? Jamen, han er blevet helt fraværende, og han er ikke til at komme i kontakt med. Han er meget flegmatisk og ja, og har ikke nogen, han har ikke rigtig nogen mening om noget, og jeg ved ikke, hvad der er sket med ham. Der er et eller andet, der er kortsluttet. I
bekendtgørelsen står der, at gymnasielærerne bliver undervist i hypnose, og det foregår lige herinde på universitetet. Lad os gå ind og høre, hvad de har at sige. Hey, må vi lige stille dig et par spørgsmål? Er du lærer her? Ja. Jeg vil bare spørge, om I får, om I bliver undervist i hypnose. Hypnose? Ej, det er et universitet, det her. Jamen, det er bare fordi, vi har en kilde. Vi har fundet nogle dokumenter inde på Undervisningsministeriet, som der peger hen til, at I bliver undervist i det her. Ej, det er noget sludder. Altså, det ved jeg ikke, hvad du snakker om. Nå, men kan vi lige... hvad med din rektor, eller... Ja, jeg tror ikke, det er noget. Lærerne på universitetet var tydeligvis ikke humør til at svare på vores spørgsmål. Det tyder på, at de ikke har helt rent mel i posen. Den 17. april 2009 bragte Berlingerne en artikel, som vækkede vores interesse, fordi den var kritisk imod gymnasiereformen. Vi prøvede at kontakte journalisten, men uden held. Hallo? Ja, hallo. Det er Christian fra Berlingerne. Hvad vil du? Jamen, jeg har ringet til dig for at høre om den her journalist, som har skrevet den her artikel, hvor at børn bliver syge af skolerne. Ja, det er sjovt. Efter han har skrevet den der artikel der, så har vi ikke længere haft kontakt med ham. Det vil sige, at vi har ikke længere kunne finde ham. Så jeg må være svar skyldig, fordi vi har ikke længere kontakt med den journalist. Altså, jeg tænker bare lidt, vi har nemlig nogle spørgsmål, vi godt vil spørge ham om, og måske han har nogle, han holder noget hemmeligt for pressen. Jamen, som sagt, så kan jeg kan ikke hjælpe dig videre mere til, fordi at vi har ikke længere kontakt med ham. Ja. Jamen okay, ja. Johan, giv mig lige noget skål. Ja, tusind. Ja. Jeg skal også have noget skål. Ja. Ja, hvad var det, du sagde? Ja. Okay. Ja. Og hvad var efternavnet? Ja. Og ja, okay. Tak for det. Hej. Sille, hvem var det, der ringede? Jamen, det var en, jeg fik ikke lige hans navn, men han sagde, at han ville, at der var et møde over på skolen, og Okay. der sker et eller andet interessant derovre her om, men en halv times tid eller sådan noget, så jeg synes, vi skal til at komme derover og så se, om vi kan finde ud af noget derovre måske. Ja. Han sagde noget om, at de holder nogle møder og sådan noget, det gør de sådan hver mandag, så. Ja. Sille, det er det der med, at jeg stadig ikke har lyst til det her. Jeg synes, vi skal stoppe det. Ej, men prøv at høre her. Nu er vi kommet så langt, så synes jeg bare ikke, du skal stoppe midt i det hele. Jeg kan jo ikke lave det alene, for helvede. Nej. Lad os få fuldendt det her. Johan, kom nu for helvede. Ja, lad os få fuldendt det. Ja. Godt. Lad os tage så. Godt, så tager vi afsted. Ja. Pakker du det? Ja, jeg har... Ja, det skal jeg nok. Okay. Vi mangler lige nogle enkelte ting, så Ja. let's go. Sille, jeg tror, der sker noget herovre. Prøv at se. Prøv lige at komme herhen, Sille. Prøv at komme herhen. Hvad? Der sker noget herovre. Prøv at kigge ind. Kom ind. Shit. Hallo, kom her. Sille, kom nu. Kom nu. Kom nu. Fuck, hvad gør vi, mand? Det er lort, det her. Hvordan kommer vi ud? Jeg ved ikke, hvordan vi kommer ud. Har du nogen Nej, jeg ved det ikke. Måske i vejen derovre. Ja. Fuck. Hvad fanden sker der? Jeg prøver lige at få tændt lyset. Jeg prøver lige at få tændt lyset. Hvad fanden sker der? Sille, hvor fanden er du? Sille? Mand. Shit. Hvad er det der?
Ah!